Ja. Ja, har jeg kommet til ambassade? Ja. Ja, jamen det er godt. Ja, goddag. Goddag, jeg bor fast i København i. Ja, vel. Men nu har jeg været på ferie her i Norge i 3 uger. Ja. Men i nat, så havde jeg med, det er meget pinligt, men jeg havde med en pige på et hotel, ikke også? Nå. Og, ja, nå. Og man vil knalle der og rejde og skyde og mude hele natten i ende. Men da jeg vågnede, så havde hun taget mine penge. Og hun har taget mit visakort, hun har taget mine klæder og så videre. Ja, hvad? Så jeg står bare i undikken, jeg har ingen skid. Nej. Så skal du henvende dig til de sociale myndigheder i Oslo. Men altså, rejde, jeg står i... Hvis I kunne komme og hente mig, for jeg står i rejdemusikaten, Det kan vi ikke. Jamen, jeg står, jeg har ikke klæder på, jeg har alt af mig rejdemusude. Ja. Og jeg står her, og jeg faktisk, jeg er lige mod nøgen, som skulle med uden klæde og... Jamen, så må du kunne låne en noget tøj fra hotellet, en badekåbe eller noget. Ja, men nu har jeg akkurat løbt halve snakken ned, Rademusegade ved kryds med skuddet. Hvad siger du? Jeg løb akkurat ned Rademusegade, og jeg står nu i krydset med skuddegade. Nå, okay. Men... Jeg kan ikke løbe nærken rundt i Oslo skuder, for jeg bliver taget ind til politiet, og jeg bliver rejdeudsuget. Ja, har du ikke været på et hotel? Hvorfor bliver du ikke på dit hotel? Ja, fordi jeg har jo ingen penge, og de har vasket til hotel, og jeg bliver skudt ud af hotel med skuddet. Hvad siger du? Du hvad? De skal jo vaske på hotel, og jeg siger, at jeg må ud af det hotel, for jeg har ingen penge. Mit visa... Du må da gå tilbage til dit hotel. Du kan da ikke løbe fra dit hotel. Jamen, altså, jeg har løbt nogen, og en halv nægen ud af alle gaden. Jeg har bare en hvid lille underskud. Altså, en undik med rejede skud på. Hvad har du? En underbukse, som er hvid, men jeg har ikke noget andet at gå i med min krop, som er kridt hvid, så jeg kan ikke løbe rundt i alle gader. Nej. Men for rejemusik er det sådan, skal jeg besære det, hvor lang tid det løber. Jeg forstår ikke, hvad du siger. I fra rejdemusikeren til en kæmpe, hvor langt er det for mig at løbe? Det vil jeg ikke lige et øjeblik. Nej, du må ikke lige et øjeblik. Hallo?